Mit navn er Jarl. Jeg er 24 år gammel, bor i Aarhus, og jeg vil gerne være multimediedesigner. Jeg vil gerne være multimediedesigner, fordi jeg synes, det er vildt spændende at være med til at designe og programmere nogle digitale løsninger til kunden. Det kunne fx være en hjemmeside til et tøjbrand. Et af de projekter, jeg gerne vil vise jer, er et projekt, jeg selv har lavet, som er noget grafisk design til t-shirts. Målet var her at designe nogle fede backpieces. Det gjorde jeg selvfølgelig ved hjælp af den pålidelige skitsebog til at generere en masse gode idéer. Efter jeg er færdig med at designe på min sketchbog, udvalgte jeg mine yndlingsdesigns og implementerede dem i Figma. Her lavede jeg forskellige variationer af mine designs, og da jeg kom frem til det rette, skulle det sættes på en t-shirt mockup. Her er resultatet. Og så er den her video selvfølgelig også et projekt. Videoen er filmet på et kamera, og klippet er redigeret i CapCut. Her har jeg dog fået lidt hjælp, da jeg er bedre til at komme på idéerne, end jeg er til at redigere. Jeg har lavet det som et interesseprojekt, fordi jeg synes det er sjovt, fordi jeg elsker at designe og arbejde kreativt i forskellige medier. Mit navn er Jarl, og jeg vil gerne være multimediedesigner. Tak for i aften.